Velkommen til Web Event Managers hjælpevideo nummer 6. Sådan opretter du events. Når du har oprettet både eventlokation og deltagergebyr, er du klar til tredje trin på stigen. Opret dit eget event. Du kan klikke på linket her, eller klikke på dette link. Du ser nu denne side, hvor du skal starte med at udfylde din eventoverskrift. Dette kunne være startdato, starttidspunkt, slutdato, sluttidspunkt, seneste tilmeldingsdato, seneste afbudsdato, maks antal deltagere og minimum antal deltagere. I feltet hernede kan du yderligere beskrive dit event. Herefter klikker du opret. Som du kan se, har du nu hurtigt og nemt oprettet dit første event. Eventet er dog ikke 100% aktiveret endnu, hvilket bliver indikeret med denne lille røde prik. Aktiveringen af dit event vil jeg vise dig i de kommende videoer.